spørgsmål. Må jeg ringe til en ven? Ja. 1. Det er du ikke så tosset. Det vil sige, at det bliver en smal sag for dig, det her så. Kan jeg så fortælle dig. Den her sang her, den skal vi synge sammen. Og i den forbindelse vil jeg gerne have lov til at sige til dig, mikrofonen, den virker meget bedre, hvis du tager den op mod munden. Hvor mange gange har du sagt det til fruen? Den virker bedre, hvis du tager den op til munden. Hallo. Der var den. Det er Palle. Palle er inde her. I sætter bare i gang. Palle, han kan jo. Jeg kører med den her vej. Nej, ikke endnu. Hallo. Er I klar? Det her bliver en af de øjeblikke, vi aldrig kommer til at glemme, tror jeg. Jeg er en papegøje fra Amerika. Min far var papegøje, fiskepakker. Jeg sagde ingenting, men hun sagde du var der. Lige et øjeblik. Signerer det, hvad jeg synger med, så vil jeg gerne tage mig. Så syng for helvede ordentligt. Hold kæft. Han lever nok at tale, når han har en makker. Alternativ tekst. Vi tager den på toppen igen. Du får en chance til. Kom så, Palle. Nu skal det være. Jeg er en papegøje fra Amerika. Min far var papegøje, fiskepakker. Jeg sagde ingenting, men mor hun sagde, du var der. Han lærer nok at tale, for han snakker. Synger jeg er Palle, jeg falder. Hvis nogen spørger os, hvor vi kommer fra, så svarer jeg er Palle, jeg falder. Jeg er en papegøje fra Amerika. Det går langt med nettet. En papegøje, står det ikke, som også for 5 dage siden. Det var det, du skulle have været i toeren, Palle. Ja, jeg kommer fra. Den ligger sådan et stykke for ender. Den ligger sådan et stykke for ender. Og der er også en træer, skal jeg bare lige så fortælle dig noget god ret. Jeg boede i skov, så jeg blev konflikteret. Så blev jeg fanget af en fuglefanger. Han lærte dig at synge, da jeg selv var meget genert. Og siden blev du